Hej alle sammen. Hej. Så kan vi... tak for alle jeres views. Ja. Så, yes. Vi kommer nok til at lave nogle film nu. Eller, fuck dig. Undskyld, jeg spænder ikke på YouTube. Nå, men lad os komme i gang. Men ja. Vi har fået lortet til at virke igen før. Vi prøvede at gøre noget før, men så lortet det der Skype-lort. Det røg ud, og så kunne vi ikke filme imens. Hvad er det? Ja. Og det var sådan bruthul. Åh! For helvede. En grotte, Jon. Grotte. Måske skulle vi også til at komme hjem, så vi kan finde hende hjem. Hvor er vores hjem hen? Det ved jeg sgu da ikke. Det vil jo finde, jo. Det var egentlig fucking godt. Ja. Ja, men fuck det shit. Vi har ikke nogen diamanter derude, men vi er bare nødt til at finde det alligevel. Ikke? Vi skal finde det. Fordi vi har brug for det. We're gonna need it to bruge det. Men den anden film, det var bare begyndelsen på hele lortet. Den her film kommer til at vare cirka 30 minutter til en halv time, selvom det er det samme. Men fuck det shit. Cocaine. Nej, sugarcane hedder det. Mand, der kom en lille lam. Puh, her Jonas, mand. Boy. Du klarer os. Ew. Ej, undskyld, jeg kom lige til at lave en el. Men jeg ved faktisk ikke, hvor du er, Jonas, så er det med mig igen. Du er inde i et træ, tror jeg. Nej. Jeg er oppe på et træ. Hvad skal vi ikke have? Vi kan da ikke have klam takt. Ja. Men oh my fuck. Men ja. Også den der! Også den der! Ej, kæft noget lort, mand. Altså, det er sgu bare ikke for godt, det der. Det skulle jeg få lavet om på. Yes, det... Hvad? Det må vi se at få lavet om på. Det kan vi sgu ikke have. Nej, det kan vi ikke. Det er kraftedeme lort. Det er kraftedeme lort. Øj, Sugarbeans, Mr. Beans, hold op. Mr. Bønne. Oh my god. Hvad fuck? Hvorfor? Oh my god, min taske er fuld, mand. Der er fucking fuck. Nå, det er sikkert den næste episode. Okay, vi er nødt til at finde hjem, Joni, ellers dør vi. Selvom vi dør lige. Hvor var det henne nu? Kan I huske det, vi var ved... True. What the? Og der er en pig. True. What the fuck? Nu skal vi have nogle beans. Eller sugarcanes. Det har jeg lige troet. Nej, seriøst, det kan ikke bare lade sig gøre det der. Jo, det kan. Altså, så tager jeg nogle beans, og så... Altså, det kan bare ikke lade sig gøre det der. Det kan. Jeg tænkte bare, hvad sker der? Altså, det kan man jo ikke, vel? Nej. Det må der blive lavet om på det der. Altså, det kan vi ikke have. Nej. Der er fucking en klam. Fuck dig. Vi skal have fucking det der klam æg. Ej, du skal altså ikke bande så meget. Det kan vi ikke have på YouTube. Nej, fuck. Ej, men altså, det er sgu for meget, du.
Det kan vi sgu ikke. Hvad fanden, nu har vi kraftedeme meget mad, Jonas. Det vil jeg nu ikke sige, min ven. Skal da ikke have din ven dit æg? Ej jo, du er du. Jeg ville nok ikke lave den her serie, vel? Ellers ville vi bare fucking gå væk fra hinanden. Dø hver. Det tror jeg vist lige er lidt overdrivelse, der der, min ven. Nej. Jo. Tror jeg fucking ikke. Sorry. Og det skal jeg ikke fande. Kender du huset på Christianshavn? Ja. Det gør jeg bare ikke. Hey, vi skal fucking også sætte Men hey, lad være med at bande så meget, min ven. Altså, shit, som bliver man. Det går kraftigt. Der er sindssygt mange psykopater. Og så kommer sådan en lille zombie-unge mand. Se den lille lort. På en sekund. Det er en lille pik. Hvad fanden er det, du laver, man? Skal fatte med mig, ikke slå mig. Du skal fatte med mig, ikke slå mig, de lille lort. Jeg kan godt se dig. Men ja, vi er glade for, I har fucking, vi lavede den her for 3-4 dage siden, tror jeg. Og den havde 11 views, og vi har ikke lavet andet end den på den. Så det er ret nice. Hvad fuck? Men nu skal I se her, børn. Fuck, det ser døvn ud, mand. Det ser så grædt ud. Du ser bare dum ud. Hold din kæft. Nej, jeg gider ikke. Altså, ham der julemand, ikke? Han har fucking altid den klamme sæk på ryggen. Altså ikke hans kone, vel, men... Snakker du om det? Jeg snakker om ham der... Så er det random, det. Ja, det er nyt. Eller... Jeg ved ikke. Køb bare noget nyt random, det. Det er fuldstændig fucking ligegyldigt. Men Vand så meget. nej. Hej jo. Jeg skal komme efter dig, mand. Hej, Creeper, du er grim. Det ved du godt, ikke? Min ven. Jeg tror ikke, han ved det, Jonas. Det er stærkt. Jeg har lige sagt det til den. For satan. For satan, mand. Oj! Nej. Er du? Det ved jeg sgu da godt. Vent der. TP. Ja, vi må lige til der TP. Holy fuck, I know, it's stupid. TP. Nej, ja, TP til mig selv. God idé. Yeah. Oh shit. Hvad fanden, det skulle da med? TP til... Oh my god, der ligger... Hvad kan det? Det er en creeper. Ja, mand. Jamen. Den her kan vi godt bruge. Altså, TP er til mig selv. Hold kæft, hvor jeg går, mand. Det må jeg sige. Det er fandme godt lavet. For helvede. For helvede. Og nu skal jeg fandme have mine ting. Hvor er de her? De der Den ligger lige derovre. You Altså, can see it right here. Ja, fuck this shit. Nu tager du de klamme lort på, så vi kan komme videre. Hallo, vi skal se hjem. Ja, men ved det, men hvor fuck er det henne? Hvad fanden? Der ligger... Det er sgu da den der by, Joni. Det er sgu da den der by. Ja, det er sgu ikke, men... Hvad fanden er det så? Hold nu op. For... Det må være et eller andet, du bare har set i et blad. Et blad? Hvad fanden er det? Nå, et blad, det... Det er bare random. What the fuck? Ah! Nå, okay, nu skal vi altså... Hvad? Her du hvad sådan noget, som vores hus ligger tæt på? Vi må kraftedeme finde det dumme hus, så vi kan komme hjem og sove i vores klammer. Det må ligge tæt på. Jo. Hallo, kom gang. Puh, han er meget luftig med ham der. Det. Ej, det har han. Puh, mand. Ja, men jeg siger, det er det, men det er jo ikke mig, du. For helvede, sjældent, det er fede lur. Nej, ikke for... Oh my fuck. Kan man ikke sige. Du har taget nogle ting. Au. For satan. Fucking shit.
Men men kan vi ikke fucking finde det der lort? Vi vil fucking gerne finde det lort. Vi vil gerne finde det dumme hjem. Så vi kan komme hjem. Jeg ved fucking ikke, hvad jeg skal sige nogle gange, ikke? Kender du det, Jonas? Nej. Nå, jamen så må du kraftedeme komme til at lære det. Fordi du skal kraftedeme... Nå, for at lære... Jeg lærer det! Hvad fanden, det bliver sgu da morgen. Nej. Jo. Nej. Nå. Goddammit! Piece of fuck. Okay. Lad os lige lave parkourskills, alright. Dem har jeg mange. Ja. Må jeg sige. Vi går til parkour begge ting. Nej. Oh my fucking... En ocelotte! Hvad fanden, har vi noget fisk? Nej. Så må vi kraftedeme nødt til at dræbe det lille lort. Haha! Den er så klap ham som en kat. Hvorfor fisker du ikke bare, hva'? Fordi jeg ikke har nogen pikke sammen. Nå, men fanden, jeg kom level 20. Det er sgu da dejligt. Jonas, han er level 0. Grund af han døde af en klam keeper. Nej, en ja, du døde af en keeper, din... En goalkeeper. Det er sgu da rigtigt. Det er sgu da en for de der... jeg vil lige være rundt ned og springe i De stykker. der fodboldnørder der. Oh shit! Oh my god. Ikke fordi jeg taler dårligt om dem, men altså... Altså, det lyder bare lidt dumt, når man siger det der, ikke? Nej. Au. We are the champions, my friend. Det er sgu da Cobblestone-tårn, vi lavede senere i den der... nej. Den kom lige for Oh my god, den kom bare. Oh my god. Puha. Oh my god. Jeg tror kraftedeme at finde... Ej. Shit, min numse. Shit, min numse. Numse. Det må man ikke sige heller. Oh my god. Vi må nødt til at få en lejlighed, så kan komme det her lort af. Vi må nødt til at En lejlighed? Ja. Vi vil have en lejlighed i en bær. Er det en ny by, det der? Det tror jeg sgu, det er. Det er en ny by. Det er en ny by. Hvor sejt. Men jeg finder huset, så vi kan finde hjem. Go, shorty. Nej, det er sgu da ikke hans fødselsdag endnu, din... Ja, men... Er det? Fuck. Nej. Hvis du det? Jeg fik fucking det lort, jeg skulle bruge. Der byer i der, man. Hy af, der smager lort. Nå, lad os fucking tage noget. Jeg har ikke noget iron. Det er løgn. Oh my god. Det kan jeg ikke lide. Jeg tror ikke, det er en protokol. Hvorfor blev jeg helt våd? Nej, nu... Nej, det var faktisk fucking lidt. Det var fucking ikke. Det var faktisk lidt ulækkert, det der. Det må du ikke, det der. Du er lovligt. Jeg kunne ikke finde hjem alligevel. Hvor er det dig? Hørte du, hvad han sagde? For satan, hvad laver du, man? Du skal ikke slå mig. Vi er meget op. Det var meget skægt. Det er fucking lort, man. Vil du have en bujorden? Ja, tak. Og den ligger i chesten, fordi jeg ikke har mere plads. Okay. Ej, undskyld, jeg skulle lige tage... Jo, man, tag sammen. Jeg skulle lige tage min der lort. Bøger! Er det sådan en lille? Ja, jeg fik sgu da for et klamt skelet, som der ikke kunne vinde at løbe. Kan du forklare mig? Bøger, Joni! Yay, bøger. Hvad for koster jeg? Bøger. Hvad gider vi ikke have? Vi gider kraftedeme ikke have noget, fuck. Læder! Det lugter. Læder lugter af læder. Læder. Mama. Og her vil min hund komme ind i døren, det er en lille lort. Dumme hund. Syg hund, der har lagt et æg. Vi må tage de her klamme gulerødder. Velkommen til dig. Jeg kommer lige til at lugte det, på grund af at jeg skulle til at fucking smide denne klamme gulerod. Og det giver vi ikke igen. Nej, jeg smider en gulerod. Ja, det gør jeg nemlig. Hvad giver vi ikke have? Har jeg fået nogle bøger? Og jeg har fucking fået nogle gulerødder.
Der er mange gode rødder. Jeg har også 6 guld og rødder. Jeg har 21, dit ikke. Okay. Sgu da også lige meget. Har vi nok kun i de her Nemo? Hvad kan du... Ja. Er det din fucking æg, mand? Simon. Er det et bandeord? Jonny, vi skal gøre det for Emerald. Nej. Fuck dig. Ej, for satan. Emerald ikke det? Hvad fanden skal man bruge emerald til? Ja, der er en polsk lort. Hvordan fuck finder vi hjem? Nå, vi går bare igennem skoven igen, Jonny, ikke? Okay. Jeg har sprunget og slave ting lidt her. Ski godt. Ja, du har også fået bøger, det var sgu da ski godt. Bam, bam, bam. Ja, det siger vi ikke til nogen. Nej, det gør vi ikke. Hvad fanden creative mode? What the heck? Vi må jo finde vores verden, men... Ej, det er lidt snø. Er det ikke lidt synd for dem? Ej, det er ikke. Det er det ikke. Det synes jeg ikke. Vi skal finde vores hjem, og sådan er det. Lidt sjov har man også lov til at have, ikke? Eller... Havde der fucking klange klunker. Dumme klunker. De gider så ikke have det der klamme lort, der kommer ud af dem. Men, vi kommer til... Au, for helvede, det er en lort! Miau. Ej, det var simpelthen. Hårdt god til fløjtene. You have found det hus. Hvad fanden er små ocelotter? Eller katte, eller hvad? Hvad fanden laver det syge kathund? Ej, det var altså ikke med vilje. Så ikke helt med vilje. Kan vi ikke fucking dræbe de der klamme fugle? Så jeg kan ikke gøre, for det siger så meget. Ja. Hvor fuck er det? Havde vi gode ting derinde? Det havde vi jo. Vi havde sygt gode ting. Ja. Ej, så er det jo, men vi kan jo ikke finde vej, når der er så, vi har gået så langt. Og hvad fanden er det for nogle skyer, mand? Prøv at se. Awesome. Vi har kraftedeme gået langt. Super. Hold kæft. Hvad fanden, der er det jo? Der har vi jo vores tårn. Nå ja. Hvor fanden er så Det burde være den her vej, tror jeg. Er det en lort? Nej. La! Fyld vandet. Fyld vandet. Hvad fuck er... Der er et vandhul. Og der er noget vand. Og der er en ø, som vi ikke kan bruge til noget. Vel lige. Så det var den her vej, så er det jo lige her. Ej, det er jo skide godt, altså. Hvad fuck? Så kunne vi sgu da godt have gået herover. Har du fundet? Nej, men det er jo lige her. Burde det. Wake up the morning. I'm gonna use you, father. To kill yourself. Nej. Hvor har vi det så henne? Vores lille dejlige hus. Hallo? Is someone here in Permin? Det her kan kraftedeme ikke være rigtigt. Jeg har lidt hele skoven igennem. Vores hus er her sgu da ikke. Der er nogen, der har taget det. Ja, også. Det er altså ret snydt. Det er for synd for dem, der kigger mere og tror, det er survival. Så bliver det bare sådan en creative lort. Jamen det er også fordi vi kan finde vores hus. Det er bare... Creative lort, hvor man kan bare tage andres. Gider vi kraftedeme ikke have, vel? Nu bliver du i dag det survival. Right? Hvad fanden er den her lorteby?
Okay, hvis denne by er der, ikke? Så burde det altså Men tilbage til det der tårn. det der tårn, det burde det altså. Eller det der. Whatever it is. I don't really care, but... Oh shit. Fuck. Okay. Der har vi så et lille tårn, der har vi et lidt større tårn. Fuck. Det burde jo lige ligge lidt her. Se, der er også noget, vi har lavet her jo. Så det burde jo være her. Meget tæt på, ikke? Hvor fuck er det henne? Ved du, vi cutter lige her. Altså, når vi har fundet huset, så sætter vi os på igen, okay? Så fandt vi endelig det lort. Ja. Jeg tror ikke lige, vi skal bruge det her lort. Ja, det smider vi bare ned i havet. Har vi en kiste til noget? Ja. Så burde vi kraftedeme have et dejligt hjem. Nå. Yes. Så lad os... Nu skal vi ikke lidt længere. Så nu tror jeg vist lige vi... kommer til... der er meget brød ved at... Hvad fuck? En mushroom? Det skulle da ikke DNA. Jo, den skal sgu da. Hvordan skal vi lægge med ud af? Jamen, den kan vi jo ikke lade med jo endnu. Nå, men okay. Men nu kommer vi lige til at gøre sådan her. Der er vist lidt... lige til at brænde lidt det her, ikke? Og så bruger vi lige den her til... der er lidt 64 dage, ikke? Men så... Vi skal også lave pumpkins til sådan... Kan vi ikke lave pumpkins til mad, og så skal vi have nogle seeds? Pumpkin pie. Ja, og så skal vi have noget seeds. Jamen, vi har... Hvad Hvordan får vi lave det? Vi skal jo lige hurtigt gøre det her. Kan vi kraftigt få lidt dejligt med? Ski godt. Nå, men... Bare så I ved det, jeg har ikke cheat på min telefon. Skal du ikke se. Men ja. Så har vi endelig en titel. Yes. Da. Og så her, ikke? Det kan der ikke være, skal der ikke være noget. Jo. Okay, jo, det laver pumpkin. Kan man putte det her? Så. Kan vi kraftedeme lige gå over... gider ikke et stykke flint, altså lov, selvom vi har brugt noget tid på at fucking få det. Så får vi noget mad, der har vi noget dejligt mad. Det der kan vi lige hurtigt. Food. Tools. Ligger det der. Og så ligger jeg lige... Jeg havde til pumpkin seeds. Ja, det laver vi senere. Når det andet er færdigt. Okay. Okay. Food. Kraftedeme. Men yes. Jeg sætter lige vores ting som hvordan det skal være. Det her tror jeg se, vi har lidt diamant stadigvæk. Og en emerald. Jeg ved aldrig hvornår brug for det. Og en træ. Hvad fanden?
Yes. Lagde du dine bøger ind? Prøv at lægge dine bøger ind. Nå, men skulle vi lave... vi har sgu da råd til at lave en... enchanting. Er det ikke landet med... Hvad skal jeg lave? Skal jeg lige tænke... Hvordan var det nu, man lavede sådan en? Så har vi en bagdør. Bare der. Det er hvis der kommer lort og springer, så du kan sluppe ud. Så hvis det springer, så kan du... Du kan ud af vejen. Ja, det var for sjovt. Jeg tænkte nok, det var sådan lager. Skide godt. Så gør vi sådan der. Fuck, kan du lige gå overtage noget diamant hurtigt? Ej, nu så jeg. Hvorfor er Nu er det? det roligt. Hvorfor gør jeg det der? Hacker! Nu kan jeg godt tage diamanten selv. Okay. Hjælp mig, jeg er ikke råd. Så fik vi kraft, som at lade det. Det var jo ret nice. Godt, men så lad os gå op og sove, så vi kan komme her i morgen. For helvede. Det er jo næsten... Fuck. Ja, det er så. Så prøver vi lige. Sådan. Okay, så... Ja, det er så lidt underligt, vi ryger her. Men sådan er det jo. Sådan må det jo gå. Hold da kæft, vi har meget iron. Det er lort. Det er fordi, at der kom sådan noget... Sådan går det jo. Nå, men jeg laver lige sådan en... Det var prut. Hvad? Jeg laver lige sådan en gang herned. Og jeg ved, hvad jeg skal lave. Jeg laver... Jo, jeg glemmer altid at gøre sådan... Jeg låner lige en skov. Yes. Okay, bare sådan her. Og sådan. Og så skal vi lige ned til at lave en fucking craft. Jo, man kan jo lige kaste noget træ, eller nogle pinde. Nej, en stige hedder det. Pinde, penis. Stige. Der er ikke nogen stige. Yes. Jamen, så lav en stige. Kan jeg gøre. Vi er ikke så gode. Ej, Shafi. Men det er fordi, Jo, det kan jeg godt finde ud af. kraft af med det. Så nu har jeg ikke lavet en stige. Du skal bruge pinde. Det er sikkert. Sagde hun også i går. De kan bare 3 gange, så ikke så meget mine. Men hold nu op, altså, hvor er det kæft, hvor er det irriterende der. Den her lorte. Shit ting, altså, hvor det. Så har jeg lavet det. Ej, nu står der. Hvornår sindssygt. Men... Ja, den er. Så har jeg lært det. Ja, det var godt nok. Og så kan jeg lige så godt bare tage det. Fucking pickaxe. Nu sejler jeg sgu en vej. Ja, god tur, mand! Jeg ved ikke, hvad han er. Så må du gå.
La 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 la. Jeg sejler min vej. Tralalala. Jeg hedder ikke Kai. Hedder du Kai? Det hedder Bær. Min million, 1-3 år. Jeg sejler min vej. Så må du få. Tralalala. Der er iron hernede, ja. Hvorfor gjorde vi ikke det? Sådan går det jo nogle gange. Vi skal alligevel bruge det her træ. Tralalala. Så må jeg kraft, som sådan det er. Det er fucking flot, Rasmus. Na. Så. Okay, så skal vi se, hvor man... Din lortbåd, man. Sejler du den anden vej, men... Stop. Nu kommer det ind i vandet. Hold kæft, mand. Så går min fandens båd i stykker, og nu skal jeg til at lave den hele vejen op, altså. Det er lige Titanic. Jamen. Op med at tage stand. Nej, så skal vi nok også lige lave en bogreoler, ikke? Tror du ikke, det er en god dag? Nej. Nå. Så er det klart. Jonas får snart en ny mikrofon, ikke, Jonas? Ja. Ikke, Jonas? Fordi vi har lavet nogle... Vi skal lave et bedre, fordi jeg bruger min mors computer. På grund af... Altså, han er hjemme hos mig nu. Sig hej til min mikrofon. Nej. Så. Lød det ikke ondt, at du kunne høre dig selv, Jonas? Måske er vi også sammen i morgen. Måske. Ikke, Jonas? Du kan sgu da ikke sove. Jeg tænker, what Nyt the... igen. Igen? Bare en gang. Nå. Hvad fanden laver den der syge mongol derude? Ej, jeg kan sgu da ikke se noget. Ej, det kan jeg godt. Det er så jeg kan se et æg. Prøv at gøre det igen. Det er sådan her. Prøv at se, jeg har brækket nakken. Hvad fanden, det er sygt det der. Nå. Yes. Så må vi lige få lavet det her. Ja, det var lidt. Fuck. Så måske kan vi lave en crafting table hernede. Noget table. Ja. La. Ej. Så laver jeg kraft min chest, når jeg skal lave en crafting table. Og kan vi den kan bare komme ind i stof. Jeg tror ikke, der er sådan noget. Du kan ikke engang gøre noget nu, jo. Jamen, hvor er det? Fordi du ikke er nok level. Hvad? Du har ikke nok level, jo. Okay. Undskyld. Ja. Okay. Vi skal lave nogle flere... Nej. Kan man slå en pind? Der var... Jeg kan lige vise til jer. Op for helvede! Det gør ondt.
lavet 9 af det her. Pas lige på, Juni. Hvad ser det sådan? Pas lige på, Juni. Sådan der, sådan der. Så har vi vist lige fået... Hvor meget har vi? Vi er op til 3. Det er jo skide godt, ikke, Juni? What are we doing? Nå, kan du lave det der hegn rundt om, vi skulle lave? Nej. Ja. Kan du ikke huske det der? Det er nat. Vi kan også gøre huset lidt større. Biskud. Hvad? Den biskud. Nå ja, fuck. Det er fordi, vi skulle finde huset. Jeg vidste... Det er nat. Hvad? Hvornår blev det nat? Hvornår blev det nat? Hvornår bliver nat? Det ved jeg sgu da ikke. Det er først til. Nej, det skulle da sny. Lad os tage en dejlig svingtur. Eller vi kan gøre huset lidt større, Joni. Fordi det er sådan ikke særlig stort. Okay. Så gør det. Okay, godt. Så brænder jeg lige det her lort af. Altså ikke huset, vel, men det der dumme træ, som der er skidt til. Kan man så ikke lige lave sådan en dør i en art, som der ikke er en dør? Som der er en... det kunne jeg godt finde ud af. Nå. Okay, hvorfor fuck ligger det der derovre? Pas på derovre. Hvad fuck var det? Det var uhyggeligt lyd. Nå. Yes, lad os gøre huset der. Fuck, der dør. Hvad var det, jeg glemte? Nej, jeg skulle brænde noget af. Fuck dig. Jeg kan bare høre det. Ej, så gik lortet i stykker. Så brænder lortet af. Så jeg vil se. Prøv vi lige brænde det der af, ikke? Ja, han skal lige over pik. Så må jeg sidde og underholde jer imens. Men nå, hvad så? I må meget gerne lægge en kommentar, hvis I vil det. Altså en pæn kommentar. Ikke en hater kommentar. Jeg ved godt, at vi ikke er så gode endnu. Men det skal nok komme. Så kommer han vist tilbage, kunne man høre. Tror du en lort, der kom? Nej. Men jam. Så laver vi vist også lige vores... Det er nat? Nej. Easy come, has your love live or take I. Ved du, når han er nu kommet, så går jeg frem og pisser. Der er noget, der kan lede efter nogle problemer her. Fem minutter, når det er lort.
Nå, vi har et problem med et skelet her, der gerne vil dø, så det må vi lige få afklaret. Og det var nemlig. Så der er andre mennesker, som med kræfter. Shit, kom her. Ja. Det er skål, ingenting. Det endte med. Nej, guys, jeg er tilbage igen. Som I kan se. Men vi var, som jeg hørte, at Jonas døde. Nå, det var ikke noget, mand. Jeg var ikke sådan en ting. Hvor Slaneby, mine jo var Slaneby, ikke men ups. Hvad fanden? Det var ikke sådan en ting. Der var også en mail fra Jonas' mobilus. Ej, det ser jeg ikke. Okay. En flagermus. Det skulle da pære underligt. Men... Kom lige. Ej, jeg kan ikke finde ting. Fuck. Der er ikke en creeper, der springer lortet. Kan vi ikke lige gå op og sove? Nej. Hvor var det, du døde, Joni? Endnu ikke. Har jeg noget svært? Jeg lægger altid her lort ind først. Lort, mand. Så skal jeg finde de ting, og det skal være lige med det samme. Jeg havde et fucking diasvær, mand. Jeg havde lort. Det var en ting. Det her var ikke bare lugte. Den er lort. Åh, ja. Ja. Åh, ja. Voilà. Okay. Skal ikke noget væk. Fuck! Det er lort. Okay, skal ikke noget væk. Det er ikke væk endnu, Joni. Au! Hvad er det, en klam edderkop? Åh! Din lort. Kan man sige, fuck! Det er fedt lort. Kan Jeg skal finde en ting, og jeg slår lige nu, mand. Det kunne da ikke, Jonas. Du er nødt til at finde dem, ellers dør du jo. Du kan ikke nå, din ene lort, du kan ikke nå. Der kommer sådan en æderkop på bunden nu. Det skulle da ikke noget nyt. Nej. Nu må du stå. Nå, men ja. Jeg tror, hvis dette er for denne gang. Så... Okay. Bye. Bye! Hej.